Jeg vil nu skrive i det her dokument. Det er et andet dokument end før. Det her dokument har jeg åbnet i AppWriter. Jeg trykker på start skrivning. Og laver et tekstfelt. Og det er sætning 1. Så skriver jeg her. The parents were in the garden. Så har jeg sætning nummer 2. Hvor jeg så skriver the children were in their rooms, og så videre, og så videre. Og nu leger vi lige at have skrevet alle 16 sætninger, så trykker jeg på stop skrivning, og så trykker jeg på gem som. Og så er det meget vigtigt, at jeg gemmer som ny pdf. Det gør jeg. Og så bliver dokumentet gemt på i mit drev. Så hedder den det samme som før, og så er der bare stamped bagefter filnavnet. Sådan gør man det.